skal bruge et sæt eller to for at komme ind. Hjemme. Nå, så bliver der altså genereret rigtig, rigtig meget undersko. Bolde både kort og lang. Så er det så vist. Men heldigvis en fejl til sidst fra tyskeren. Sæt bold til Froman. Filus. Ellers dejlig aggressiv, ja. Tocqueville. Han spiller fint og får bolden op med, til baghånden der. Og så vil få noget af skruen ud af bolden. Ja. Tocqueville. Ja, det er faktisk. Ej, smart. De gamle defensive, der kunne du bare blokke den over der, og så skete der ikke rigtigt. Åh, fanden. Tilbage i den kamp her. Uff. Står og venter på at få den tilbage der. Tocqueville. Men 11-8 er altså. Løber væk fra ham her nu. Og vi stopper lige. Og den kommer der. Sejr med 11-4 i tredje sæt. 3-0 i sæt til Ruben Filus. Og